Vi befinder os i en krise, som gør, at alle de knapper, vi kan finde, vi kan trykke på, alle de håndtag, som det giver mening at hive i, det skal vi gøre samtidig for at modarbejde klima- og biodiversitetskrisen og andre. Jeg hedder Christian Sparvun og er medstifter af The Footprint Firm. Den Nordic 9 capability, jeg vil tale om, hedder You are competitive in business and compassionate in society. Den her capability er særlig vigtig i de her år, fordi vi i forhold til en række af de store bæredygtighedsudfordringer, verden står overfor, har så utrolig kort tid. Og skal vi holde os under for eksempel 1,5 graders temperaturstigninger, som Paris-aftalen tilskriver, og som alle verdens lande stort set har skrevet under på, så er det nok de næste, lad os sige 3 til 7 år på en god dag, som bliver fuldstændig afgørende. Der er ikke nogen tvivl om, der er sket et skifte i virksomheders rolle i samfundet, og jeg tror, det kommer to steder fra. Det ene er, at nye generationer af ledere gør lidt op med det her reduktionistiske syn på, at virksomheder lever i en boble med forholdsvis lav kompleksitet, og at alt muligt andet i samfundet bliver styret af nogle andre. Der tror jeg simpelthen, at der er sket en modning de sidste 20 år omkring, at flere og flere virksomheder kan se, at det ikke er sådan, det fungerer, og at der faktisk er ret meget vundet ved at løfte blikket en smule og forstå sig selv i en større sammenhæng. Jeg tror, den korte fortolkning af den her capability er, at der er ikke en konflikt mellem det at være omsorgsfuld og en del af samfundet og at være konkurrencedygtig. Tværtimod, så er de to ting hinandens forudsætninger, og i stadig større grad i de år, der kommer.